Vi skal jo have en fantastisk menu med hjernemad. Og inden jeg introducerer menuen, så vil jeg faktisk godt sige et par ord omkring det med mad og psykiatri. Jeg tror, at det er ikke fordi, at viden, altså der, forskningen mangler ikke, men der er ikke nogen, der har en økonomisk interesse i at fremme det. Så der er ikke nogen, der promoter det ligesom medicin. Hvis nu man ser på menneskehjernen, og nu taler jeg bare lige ud af landevejen, så er den bogstaveligt talt en lille lort. Den er kun 2% af din kropsvægt. Men hjernen bruger et sted mellem 20-25% af den ilt, du indånder, og et sted mellem 20-25% af dit blodsukker. Så faktisk er det sådan, at den mad, man spiser, den påvirker dig ikke bare fra hagen og ned efter. Så det er vi jo alle sammen enige om. At det, der ryger i skrutten, det påvirker, hvor vidt man vokser sådan med brede skuldre, eller man bliver bredet ned under skuldrene, så man har lidt ekstra håndtag. Men faktisk bør vi også tænke på maden som værende noget, der stiger os til hovedet. Men man kunne ikke være billigere end medicin eller bedre, eller hvad? På lang sigt ville det, men det er klart, at det første, der vil ske, hvis man vælger at være bedre mad, så skal du have madbudgetterne til det. Du skal have noget mere personale i køkkenerne, og der er en hel kultur, der skal ændres med, hvordan man laver mad. Så lige kortsigtet vil det koste mere. På lang sigt ser det faktisk ud til at koste det samme eller være billigere. Men det er et spørgsmål om mangel på evidens, men at der ikke er nogen, der går ud og promoter det aktivt, fordi der er ikke nogen, der har de samme økonomiske interesser. Du må ikke gå ud og sige, at salat kurerer depression. Så selv hvis du var verdens største salatproducent eller gulerodsproducent, og du gik ud og sagde det, så ville du få smæk. Så når vi tænker på sindet, på humøret, koncentration, indlæringsevne, hvis man skal komme sig efter stress, eller hvis man er presset rigtig hårdt med stress, og faktisk har nogle følelsesmæssige problemer, så bliver vi sådan set også nødt til at inddrage maden som endnu et parameter. Og det, der sker i praksis, at det er jo ikke bare et spørgsmål om, hvad der er bevist, det er også et spørgsmål om, hvad folk bliver eksponeret for. Jeg vil ikke give dig et råd. Hvad med, om du skrev en bog om det her hjernemad? Den kommer næste år, så jeg er i gang med den. Så, fordi der har vi allerede en gang. Ja, så det, er der ellers andre steder, man kan gå hen og... Altså, kan du anbefale noget litteratur eller noget? Hjerte, eller hvis du faktisk går ind på min hjemmeside, så ja. Ligger der en del info. For jeg har skrevet delt meget af det i udlandet, men jeg har været til at skrive flere bøger fra England, der handler om mad og mental funktion, og den, der kommer ind her til november, om hvordan maden spiller en rolle i afhængighed, så man faktisk også ved, at ændre kosten kan gøre det nemmere for folk at komme ud af et coke-misbrug eller alkoholmisbrug. Hvad skal man så spise? Hvis du skal sådan helt kort, så kan du sige, alt det, vi jo godt ved, er enormt sundt for hjertet og kroppen. Det er også det, der er super mad for hjernen. Så masser af grøntsager, frugter i stedet for vingummier, vand i stedet for cola. Omega-3-fedtsyre. Så jo mere fisk folk spiser, jo mere næring får de til hjernen. Så det er rigtig godt at spise meget fisk. Altså det kan man også se masser af studier. Dem, der spiser mere fisk, de klarer sig simpelthen bedre. Selvfølgelig er der også andet i verden end bare fisk, men det betyder noget. Så det skal man spise. Og så skal man kvitte alt det der tilsatte sukker. Altså de der enorme mængder sukker, der ryger i maden. Det er et problem ikke bare for vægten eller i forhold til gammelmands sukkersyge. Jeg faktisk tillader mig at sige, at coke ikke er det eneste hvidepulver, hvor der er alt for billigt, alt for let tilgængeligt, afhængighedsskabende, problematisk for krop og sind. Sukkeret. Altså, man kan jo ikke lave studiet mennesker, men hvis du laver det i dyr, hvis du tager rotter, mus, aber, marsvin, så kan du få dem lige så hurtigt hooked på sukkervand, som du kan få dem hooked på coke eller nikotin. Hvis du vil afvende dem fra coke eller nikotin, skal du bare give dem nok sukkervand, så holder de op, så tager du deres abstinenser. Man har nu været prøvet at hjernescanne folk, der beskriver sig selv som sukkernarkomaner. Så det, der sker i hjernen, det ligner faktisk det, man ville forvente, hvis folk de fik en bane coke. Måske ikke i helt så høj udstrækning, men et godt stykke derhenad. Eller hvis de altså fik noget nikotin eller et eller andet vanedanne, de er afhængige af. Så det der sukker, der ryger maden, det, især hvis man har en tendens til at blive afhængig, så forstyrrer det. Og det har også en enormt forstyrrende effekt på vores hjernekemi, fordi når blodsukkeret kører op og ned, så er det som om, der ravner hårdt i hovedet. Først er der masser af energi, så er der ikke noget energi. Når der ikke er noget energi, så laver din hjerne stresshormoner, for den bliver bange. Er det noget, man lærer, når man bliver kok, hvad man skal gøre folk afhængig af glad mad, eller hvad? Ikke så. Jeg tror ikke, det er jo ikke noget, du lærer på den måde som kok. Der er sikkert rigtig mange kokke, i hvert fald fra en generation tilbage, der lærer at lave masser af mad med sukker. Men hvorfor? Fordi dengang var sukker noget, der var eksklusivt. Du skal jo ikke mere end 40 år tilbage, så var sukker skide dyrt, og så fik du en kage den der ene søndag måned. Nu er sukker simpelthen det billigste,
undskyld, sproget det billigste lort, du kan komme i fødevarer. Det koster intet. Men skulle der ikke komme en afgift på sukker? Jo, men nu er det kommet en på fedt. Fedt, ja. Som skulle der så egentlig ikke være noget på sukker? Der burde være en lang afgift, ja. Afgift for sukker, ja. Også fordi, at det, er en at det spiller en markant større rolle i vores fedmeepidemi, end fedtmængden, ja, gør. Altså, ja, det der sukkerfolk pumper sig med, det er... Det er virkelig en, det er nok det dummeste, vi har fået gjort sundhedsmæssigt med, ja, vores moderne kost. Ja. Det er alt det er de der kæmpe mængder sukker. Og nej, selvfølgelig er det ikke, fordi du spiser en Hansen-is på en sommerdag og siger, ej, det smager godt. Men det er jo all over the place. Hvis du kigger på morgenmadsprodukter, selv dem, som er sunde, 20-25% tilsat sukker. Så går du ned og køber en pølse, der er sukker i den. Så køber du din frugtyoghurt, der er 4 gange så meget sukker i, som der er frugt i den. Altså, det er jo ikke frugtyoghurt, det er sukkeryoghurt. Med mulighed for at vinde et jordbær i denne uge, du drikker nok liter af det. Så industrien tjener jo altså på det der med sukkeret, ikke? Altså, vi hopper på ja, det. Det smager jo godt. De tjener på det, fordi at det, ja, i den forstand, at det er billigt fyldemiddel, som der ikke koster dem særlig meget at komme i maden, det giver mulighed for at lave noget rigtig lang holdbarhed, fordi hvis du pumper det med tilstrækkeligt meget sukker, så er det jo konserveret. Så konserveret, ja, ikke? Og så er der også noget, ja, de er jo godt klar over, hvad der får folk til at spise mere. For de tre primale smage, hjernen den instinktivt forstår og vil have mere af, sødt, salt, fedt. Det vil selvfølgelig være bedre at drikke appelsinjuice end cola eller æblejuice. Så det er trin at starte med at vælge, hvis du virkelig vil have sukker, så start med at få det som frisk frugt, tørret frugt eller frugtjuice. Og gør det som step 1. Men når du så er der, så bliver du også nødt til at se på mængder, hvis du drikker en liter frugtjuice hver dag, og du kværner 4 bananer og en halv pakke dadler. Ja, det er bedre, hvis du drikker en tilsvarende mængde cola og spiser en tilsvarende mængde træstammer og så videre. Men det er stadig, altså det er jo sukker, så kommer det heldigvis pakket ind i en frugt, så der er noget sundt med. Men i de mængder bliver det for meget. Så, men det første trin vil være at vælge noget andet end industrimaden. Og når man så har fået det på plads, så bliver man også nødt til at arbejde med mængderne. Og det vil sige, for nogen, så skal du måske tage en kold tyrker, fordi hvis du er rigtig afhængig, altså hvis du er alkoholiker, så vil jeg ikke sige, prøv at drikke lidt mindre. Ikke? Hvis du er afhængig af coke, om du skal kun snifte 3 baner om ugen eller om dagen i stedet for 5, det kommer ikke. Jeg er klar, at nogle mange alkoholikere og narkomaner, de er enormt glade for sukker. Men det er klart, fordi det giver noget den samme effekt dermed, at når du får noget, der er ekstremt sødt og energirigt, og der får blodsukker til at stige nærmest lodret, så... vil det stimulere nogle af de samme centre i hjernen, som hvis du får rusmidler. Det er også det, jeg sagde med dyreforsøgende. Rotter, mus, marsvin, selv aber. Når de får et sukkerhit, så kan du faktisk se, at det er mange af de samme ting, der sker i hjernen på dem, som hvis de havde fået coke eller nikotin. Jeg indrømmer det gerne. Jeg er en nørd, så da jeg var lille, vidste jeg alt om insekter. Nu har jeg så bare sat mig ind i kroppen og hjernen, og hvordan kroppen fungerer. Jeg vil gerne lave et afslutningsspørgsmål. Det er, nu har jeg selv en søn, der er kok og rigtig dygtig. Ikke? Han prøver også at undgå alle de ting. Jeg spørger så dig, hvordan er du kommet dertil? Nu siger du er nørd. Er det lige det, du er blevet specialist på? Ja, altså med hjernemaden. Ja, eller jeg, så mit speciale er i virkeligheden at bruge mad som decideret medicin. Så derfor så min baggrund er egentlig, at jeg har startet med at læse en hel masse biokemi. Okay. Altså min madinteresse har altid været der. Så før jeg fik tænder, ville jeg have min forældres mad i stedet for babymaden og så videre. Men i virkeligheden så kommer det i rigtig høj grad, altså, at jeg startede med at vide en masse om biokemi og hvordan kroppen fungerede, før jeg begyndte at arbejde med maden. Og så blev jeg selv rigtig syg, så jeg blev tvunget til at spise mig rask. Altså finde ud af, hvordan kan jeg lave mad, der smager fantastisk, fordi det har jeg været vild med, siden jeg var lille. Ja, hvad farligt du, hvis man må være til brækket? Jeg havde kronisk tarmbetændelse med alle kendte følgesymptomer. Så hvis man forestiller sig, at man blander en kronisk salmonella, campylobacter med ledegigt, hepatitis, psoriasis, sklerose og... helt dårligt. Så man kan sige, at det er også en nød, du pludselig begynder at studere, hvad kan vi gøre her? Ja, det er jo kraften i det, til at du går videre med det. Ja, fordi for min eget vedkommende, hvis ikke jeg havde taget virkelig fat i maden, jamen så havde jeg enten været død, eller virkelig, altså invalid, siddet i en rullestol med en stomi og haft det meget dårligt. Så jeg blev simpelthen tvunget til at sige, jamen jeg skal finde en måde at spise mig rask på, fordi medicinen virker ikke for mig. Og det skal smage så forbistret godt, at det aldrig nogensinde er et spørgsmål om, kan jeg... det er aldrig et spørgsmål om... Kan du konkurrere om, med det der? Kan jeg konkurrere med cola eller noget? Nej, det skal bare smage så godt, at det andet ikke er interessant. Og så skal det være så sundt, at det bliver decideret medicin. Jeg synes, det er stort, det der. Ja. Det er virkelig noget. Det må vi gå videre med. Hvorfor gør de det på hospitaler noget mere, tror du? Gør de det? Jeg tror, der er desværre flere grunde. Tid, penge, kultur. Hvad hvis
folk bliver raske noget før. Det må da også være billigt. Det vil det også, men der er nogen, der skal have, igen, pardon my friends, nosserne til at turde rive op i det system, der er, og gøre noget helt andet, som der kommer til at give noget bølgegang, indtil alt er på plads. Så skal vi jo også have pressen ind over, ja, fordi det skal udbredes på den måde, og på den korrekte måde.